이렇게 불면 그냥 맞죠? Ej, hvor er det spændende. Han er rejse. Den er faktisk... Oh no. Det er vel lidt for konflikter. Der er mange af det, det er bare være stadig tid. Lejende reklamer. Han skulle bare yes, hva'? Vores gode sorte bjørne, og så har vi altså også til sidst vores arktiske ulve, og så et lille fugledata, hvor vi også kan se noget af det afrikanske fugleliv. Allerfred. Vi vokser altså ind til den her pukkel og de brede skuldre efterhånden, som vi bliver indre. Trods for deres størrelse, så er det... Jeg tror, man skal holde øje med højre side, når vi kommer lidt længere. Der ser det i hvert fald ud som, vi har en enkelt bjørneunge deroppe sammen med mor. Det skulle jo lige være, at den anden har rundt et andet sted. Som sagt, så er det vores sortbjørner, vi har herinde. De er lidt mindre end den brune bjørn. Og så er de normalt også med lidt roligere til på brand. Det er sådan, at selvom det er sortbjørn, så til sidst så nævnte jeg vores flamingo, og det er altså de her spinkelt byggede fugle, der har den her pinke farve. Det er tykt.
I se den bygning, vi kommer forbi. Vi stopper bilen lige ved siden af Mandela. Det er altså næsehorn, de har nemlig ufatteligt dårligt syn. Så det eneste hun ser, det er altså et kæmpestort knurret rovdyr. Der ligger også det, der kaldes den hvidhalede kno, men den er altså meget, meget sjælden, og det er altså på grund af der, hvor den hvidhalede kno, den lever, der er dens område altså ved at blive meget, meget mindre, så på grund af jagt og diverse andre ting, så er den altså stærkt troet. Men det her, det er altså de mest almindelige knuer. Antal halsbøller, som vi har, det er nemlig 7 stykker. De er bare kæmpe store, de er faktisk større end normalt menneskehoved. Den store giraf, vi har herude på højre side, det er altså vores... Som vi nok kan se, så er Oscar blandt andet sammen med nogle af vores andre giraffer herinde. Han har en lidt mørkere pels og lidt mere struktureret pletter end nogle af vores andre giraffer. Vi kan se, nu kommer han lidt tæt på her. Det her fald, det hjælper altså til at starte hele processen i gang på girafungen til gengæld. Altså så hjerte, lunger og det hele, det får ligesom en lille kickstart, når den rammer jorden. Det her fald, det er altså livsnødvendigt, det ser altså rimelig brutalt ud. Der kan vi kende i forhold til vores elandantilope for eksempel, der er det altså kun hannen, der har horn, så det er altså ham, der står tættest på her. Vores han herinde, han hedder Diablo. Det er sådan, at vandbukke, hvis vi ikke kigger på dem og på deres pels især, så kan bag træerne, og så skjuler han sit pæne gevir og holder dem for sig selv. Men sådan, at nu er der faktisk også begyndt at komme elge